Nilfisk præsenterer Nilfisk højtryksrenser 120 bar metalpumpe og med kørevogn kun 1099 og Patio Plus. Forbedret design, trykregulering og højdjustering, nye fliser på en halv time, kun 349. Se mere og lær hvordan på højtryk-nilfisk.dk. Rigspolitiet søger chef til nyt center i Koncern IT. Er du blandt de bedste til at lede og motivere en kompetent medarbejderstab? Ved du, hvad der skal til for at udvikle en topprofessionel IT-organisation? Vil du være med til at skabe et mere effektivt og moderne politi? Så se mere på mercuriurvalg.dk. Mercuriurvalg, fordi mennesker betyder alt. Med Danske Invest i Sydeuropa. For nogle år siden besøgte jeg en international tøjkæde med hovedsæde i Spanien. Jeg kendte allerede deres mærker, men jeg blev ret imponeret over deres måde at gøre tingene på. Deres setup gør, at de kun bruger 4 uger på at producere en ny kollektion. Fra idé til varerne er ude på hylderne i deres mere end 5.000 butikker. Deres logistik setup er helt enestående, og de er langt foran andre tøjkæder, som bruger op til 6 måneder på det samme. Jeg har sidenhen besøgt firmaet og er stadigvæk ret overbevist om, at det er en rigtig god investering. Når du investerer gennem Danske Invest, bliver investeringerne håndplukket af eksperter fra hele verden. Mød dem på danskeinvest.dk. Charlies krimi.